Mariet åbner op i dag, og Erik, du har lige klippet snoren. Hvordan har du det som politiker i dag? Så? Jamen altså, som politiker, der er det her jo det sjoveste og det bedste, du kan komme ud for. Det er jo at få lov til at indvige noget og klippe en rød snor, frem for at eventuelt være med til at nedlægge noget. Der er jo ingen politikere, der synes, det er sjovt at skal nedlægge noget som helst. Men at få lov til at klippe en snor, det tror jeg, alle politikere synes, det er sjovt, og det er noget, vi ser frem til. Og så et projekt som det her nede i dag, er jo helt, helt fantastisk. En, der er borgen af frivilligheden hele vejen igennem. Det er jo en solstrålende historie. Dit hjerte, det banker jo for kulturen. Ja. Kan du stå her i dag og sige som politiker, at vi lidt penge i? Med frivillighed gør det jo ikke. Altså, kan du smide lidt penge i sådan en gang imellem, eller hver år, eller kan det komme på kommunens landslov, kan man sige, sådan et sted her, som er ridet? Ved du hvad, altså, du får nok ind ret mange politikere til at stå og love noget lige her for åben kamera og sige, at de skyder noget driftsmidler i hernede. Men jeg vil sige, at Mariet her, de var faktisk på finansloven sidste år, kan man sige, hvis det er sådan. Det der blev det jo på vores budgetseminar sidste år, der fik de faktisk en del midler til ligneragtigt det, vi står ved her i dag. Så de har været lidt på finansloven, kan man sige. Men at få dem fast på finansloven, det der er vi nok ikke helt kommet til endnu. Men fra Kultur- og Fritidsudvalgets side af, der har vi jo vores anlægspulje, som Mariet og Tove er flittige søger af, og de får jo også en portion penge gang imellem. Så det bliver nærmere den måde, vi kommer til at skal støtte det på fremadrettet. Der er samtidig nogle koncerter herinde. Kunne du tænke dig at komme hen en dag og høre en koncert? Det er lov dig for, jeg vil. Vi har rent faktisk en kulturklub, tre par i Lem, nu kommer jeg fra Lem af, og vi tager rundt i først og fremmest i vores kommune her og bruger de muligheder, der er her. Og vi havde faktisk en i kikkerten, som jeg faktisk ikke kan huske, for der var for en koncert her i foråret. Men der blev vi så desværre overhældt af coronaen. Så ja, jeg er helt klar en, der godt kunne finde på at komme ned på Mariet og høre noget musik eller et foredrag, eller hvad det nu er. For der er jo rig mulighed for det. Jamen jeg er da glad for at se dig i Tarm. Og kommer åbent noget, i stedet for at komme og sige, at der er nok et eller andet, der skal lukke.